jeg siger økologi, hvad siger I så? Er det der er sundt? Det er Jeg har økologi. græskar. Græskar. Ja, det er rigtigt. Min er avocado, bananer. Er det jeres yndlingsøkologiske mad? Min er æble, lomme og alt det der. Altså, du kan jo mere eller mindre kan du få alt økologisk i dag, hvis du vil have det. Men prøver du så det der CO2 ovenpå? Ja, Det er jo ikke ret meget, der her. Nej. Så... Ja, igen, det vil jeg sgu ikke. Det er lidt til den side, ikke? Det er for rent, det er for pænt, det vil for meget godt på en gang, uden at være blandet op. Altså, når jeg kigger på de der andre ting, som du siger der, så tænker jeg, at det er noget, der prøver at samle flere ting i et. Så det kan både være sådan økologisk, og det kunne samtidig også være nogen, som har noget nedbrydelig emballage, eller altså... Og det ser ud til, at man ophæver det dilemma, man tit står i, når man godt vil købe både økologisk, og man godt vil købe fair trade. Så tænker man, shit, hvad var jeg højst? Altså, hvad får jeg min løn for i himlen? Og så står man der og skal afveje som enkelt person. Men det kan man ikke rumme. Hvis der kommer noget, som prøver at sige, at vi er både økologisk, vi er også fair trade, og vi tager også højde for vores energiforbrug, og dermed også vores CO2-udledning. Det har vi tænkt på for jer. I skal ikke bekymre jer så meget om, I skal bare vælge det rigtige produkt. Nå, godt, altså, så er vi med. Jeg synes, at det kunne være rigtig godt, hvis det var nogen, der ligesom hjalp forbrugeren til at samle ting i et. Altså, fordi der er jo rigtig mange labels, der siger det ene og det andet og det tredje, og noget kylder sig til én ting og noget. Altså, noget har med emballagen at gøre, noget har med, hvordan det er produceret at gøre. Men det er sådan, at det grundlæggende er, det er ikke en forbruger, der skal afveje, om man er CO2-neutralt eller økologisk eller færdigt. Altså, det kan vi ikke forholde os til. Altså, vi kan ikke stå med det ansvar, der hedder, er det bedst, at børnene får tæsk og det økologisk, eller er det bedre, at børnene bliver nøset om, men at man har fløjet det ind for et udland. Altså, det kan vi ikke forholde os til. Hvis det er noget, der rummer det hele, så er vi på. Ja. Det skal være i orden. Ja, det skal simpelthen bare være der. Ja. Altså der hvor jeg kommer fra, der er der kun to, der er der kun én forskel. Altså der er i orden, og så er der ikke i orden. Han er for skiv. Ja. Hvad siger du, når du kigger på det her? Din reaktion? Det er noget med økologi at gøre. Værdier. Det er noget med værdier, ja. Ja, en værdibaseret virksomhed. Ja. Spiser du selv økologisk? Ja, det gør jeg. Hvad spiser du, for eksempel? Men alt, stort set. Alt, hvad jeg kan få. Hvad forlanger du så af økologiske virksomheder? Altså? Jamen, jeg forlanger, at de lever selvfølgelig op til de mærkninger, men det synes jeg, at det er basalt. Altså Ø-mærket og de krav, der er dertil. Men jamen også så, at man har lidt mere at byde på, ikke også mere end det bare almindeligt, at man har nogle værdier, der driver det. Jeg tror på, at hvis det skal være bæredygtigt, så skal det selvfølgelig både være bæredygtigt miljømæssigt, men det skal også være det forretningsmæssigt, så man skal også have nogle planer om, hvad man vil på længere sigt, for jeg tror ikke på, at det holder, hvis det ikke er bæredygtigt som forretning også. Så jeg tror på, at man skal lave nogle langsigtede planer, og de skal være baseret på nogle værdier, som er forankret dybt i virksomheden. Eller... Hvad så, når du for står ude ved køledisken, vil du have dokumentation for, at de så også for eksempel lever op til alle de ting? Fordi man kan jo snakke meget om, hvad man vil, men om det så også holder i virkeligheden. Hvad er dit forlangende som forbruger? Jamen det er, at der er en let genkendelig mærkning, så jeg ikke skal stå derude og sætte mig ind i alle mulige ting. Det vil jeg gerne, at jeg kan sætte mig ind i altså via andre kanaler, medier eller internettet eller noget. Altså der synes jeg, det er et andet sted, at man skal kommunikere det. Fordi når jeg står derude, så er man jo tit presset, hvad skal man sige, tidsmæssigt. Og så tager man de ting, hvor man ved, hvad de står. Der er for mange mærker i dag. Er du forvirret omkring mærkningsordninger? Nej, det er ikke, fordi at jeg har nogle helt bestemte ting, jeg går efter. Der har været meget op i medierne omkring, altså så er der et nøglehul og sådan noget der i stedet for. Det er det nye, der er kommet. Ja, men jeg går meget efter Ø-mærket, og så går jeg meget efter fair trade også. Så altså, det er jo også, hvad for nogle værdier, du lægger ned i dit forbrug. Ikke? Tror du på, at virksomheden kan være CO2-neutrale? Det ved jeg ikke, og den tror jeg, at man skal i hvert fald kommunikere noget bedre.
fordi CO2-neutralitet, der bliver man nødt til at have hele værdikæden med, og det synes jeg godt, at man kan komme til at stille nogle spørgsmål nogle spørgsmålstegn ved. Altså for eksempel, jamen, hvor langt skal man så gå tilbage? Altså hvis man nu ser mælk, selvfølgelig kan økologisk mælk godt være, men den måde, man så frembringer fodret på også, altså, og hvis man kører energi på vindenergi, jamen så skal man også køre tilbage, at det så er et stort regnestykke. Ja, altså det bliver det lige pludselig, ikke også? Så jeg synes, at det er svært at sige CO2-neutral, men man kan måske sige, at man er opmærksom på det. Jeg ved ikke lige. Okay. Når jeg viser dig den her, hvad sætter det i gang i tanker hos dig? Om det er en nødvendig fremtid. Eller hvordan synes du, det er at finde rundt i hele den her skala af certificeringer? Det ved jeg faktisk ikke rigtig helt, fordi jeg synes, det er rimelig kompliceret, men jeg går efter økomærket og Max Havelaar-mærket, fordi de to, der sådan er manifesteret sig. Og jeg bruger ikke mere energi for at sætte mig ind i det, end jeg ved, at de kører. Hvis der er nogen, der vil være slagkraftige, så tror jeg også, at vi tager det ind, men det gør jeg ikke. Ja, Fairtrade handler jo om at, ved jeg, give små, fattige bønder, der dyrker afgrøder, nogle færre betingelser, det vil sige, at de skal have en god pris for de produkter, de yder, eller de sælger. Det er ikke nødvendigvis økologisk, når det er Fairtrade for eksempel. Ja. Og det er jo det indtryk, jeg får af noget bio. At det er økologisk dyrket. Og det kan så være, at det ikke er specielt fair traded, men så er man sikker på, at det er økologisk. Jeg tror ikke, at det er et etableret logo, jeg sidder og kigger på. CO2-neutral. Ja. I forhold til fødevarer har jeg egentlig ikke rigtig den store hverken holdning eller tanke om, hvad det er produkt. Jamen altså, nu læser jeg jo ret meget ind i fair. Og jeg synes jo så, at det skulle være fair både over for de mennesker, der har produceret det, men i høj grad også over for den jord, det er produceret i og af. Så det ville være min ønske fair fortolkning. Det er sådan lidt nærliggende at spørge om, eftersom vi befinder os på en CO2-neutral festival, om sådan hele sådan den generelle bæredygtighed i et produkt. Er det noget, der spiller en rolle, når du står og læner dig ind over køledisken? Jeg forholder mig til det, men jeg må indrømme, at jeg jo ikke er dygtig nok til det, fordi det handler jo også om, at man er i stand til at huske at slukke lyset efter sig i det rum, man ikke er inde i, eller om man ikke bare trykker på print, når man sidder foran computeren. Og, der er rigtig mange kriterier, jeg synes, at man skal efterleve for at være et godt og CO2-neutralt menneske. Og jeg kan godt lide at flyve, for eksempel. Til gengæld kører jeg ikke bil. Hvad er i forhold til for forbrugeren? Tror du, det ville være en fordel, hvis man havde et CO2-regnestykke på produkterne, eller vil det forvirre yderligere, eller vil det gøre det lettere? Vil det give en tryghed? Jeg synes, at det ville være en rigtig, rigtig god service i forhold til forbrugerne, at de havde den mulighed, hvis i takt med, at vi som forbrugere bliver mere og mere bevidste af det vejen frem. Altså vi skal øve os og blive bedre til at tænke i de her ting, og jeg tror helt klart, at en mærkning vil være vejen frem. Vi har lavet et logo. Jeg ved ikke, hvad din første reaktion er på sådan noget, når man ser det, bare som stikord. Ja, altså det er jo i hvert fald alle sammen, ord, som er positive i min forstand. Ja. Kan man sætte dem sammen i sådan en treenighed? Det kan man sagtens, og det bliver man måske også nødt til for at få det hele med, ikke? Sådan noget som en økologisk appelsin fløjet ind fra den anden side af verden er jo ikke nødvendigvis så bæredygtig. Så på den måde er det jo godt, at man har det CO2-neutralt med os. Hvordan sikrer man, at det bliver troværdigt? Det gør man ved at have nogle klare måder at regne på ting. Ja. Altså, forbrugeren køber altid, hvad der er billigst, i hvert fald som udgangspunkt. Så hvis vi skal have sådan noget med CO2-neutralitet ind i fødevareforsyning, så tror jeg, at vi bliver nødt til at have lovgivning på banen og have noget i stil med en CO2-skat. Og det tror jeg faktisk ikke er så svært at lave, som man tit gør det.